I dag, som I kan se, så har jeg lige modtaget mit nye Go3 S 4K-kamera, actionkamera, med lidt ekstra sager til. Så der er sådan en lille opbevaringsboks, jeg fik med. Meget smart og praktisk. Så der så vil jeg lige prøve at pakke den op. Den er 128 GB. Så kan I se, hvad der er med heri. Jeg har slet ikke prøvet at åbne endnu, så det er helt uåbnet og nyt. Her er kameraet. Det jeg filmer med nu, det er Go2 Pro. Og det er så det nye Insta360 Go3S. Så det glæder jeg mig til at prøve. Og der er selvfølgelig en screen protection med til skærmen, så den ikke får alle mulige ridser, når den ligger løst og flagger rundt. Så det vil jeg lige få sat på bagefter. Der er så kameraet, og så har vi alle udstyr hernede i. Så det er det, vi har fået med. Der skulle også kan være et kabel et sted. Lavet opladningskabel, det er nok heroppe. Det var der. Så vi kan få noget strøm på, og så se, hvordan det virker. Jeg får sat linsebeskyttelsen på nu. Og det tror jeg, det er ret godt givet ud, fordi skærmen den er sådan lidt udsat. Jeg troede faktisk, man kunne vende den rundt, så den kunne beskyttes, men det vil altid være fremme. Så sidder de et par klistermærker, den prøver lige på det. Og så må vi prøve at se, om vi kan tænde det. Nu er det ladet op og klar. Som sagt, så er det den første gang, jeg tænder det, så nu kommer der nok en masse opsætning, kunne jeg forestille mig. Så må det blive engelsk. Jeg har lige fået sat det op, og så skal vi se, om vi kan lave en video med begge kameraer, se forskellen på det. Så er vi klar. Vi har den her på her. Ja. Så går vi.